I Storcenter Nord er der pyntet op til påske. Det glæder folk i alle aldre. Se selv. Det er første gang, jeg ser det, ikke? Og jeg synes, det er så flot. Alt det, de gør, det er også bare for børnene og for voksne også. Jeg ser et barn, når jeg ser det der. Gå op igen. Jeg synes, det er flot, de laver sådan noget. Ja.